lidt, fantasy, lidt jeg kan kigge på. Velkommen til denne uges Vinduesviskeren Og Kasper Pedersbæk Vi kommer jo til at øh, se lidt bagud Fordi øh, vi skal tale om øh, Emmanuel Jaboa I dag rigtig meget øhm, Og så skal vi se lidt frem mod den sidste uge Her af transfervinduet, og Hvad vi forventer der eventuelt kommer til at ske I Brøndby, så velkommen til dig Kasper Pedersbæk Tak skal du have Skal vi have høje forventninger til Jaboa? Øh, det er jo som det altså er øh, med den her type transfers, øh, hvis vi ligesom skal varedeklare den, øh, så handler det om, at man skal løfte ham og gøre ham klar til det her niveau, øh, hvis man kan sige det sådan, og øh, det er jo klart, at man henter en spiller øh, på baggrund af, at man ser på nogle kvaliteter og tænker, at hvis vi kan få de kvaliteter frem på det her niveau, så er det en gevinst, kan man ikke, ja så siger sig selv, så, øh, så er der ikke meget gevinst at hente. Det er også en type transfer, modsætning til, øh, bare lige for at sammenligne det med, hvis du tager for eksempel Ohi, nu ved jeg godt, at har haft et lidt scoringsknas i den, starten af den sæson, men sådan generelt set, øh, ham øh, valges for den sags skyld også. Nogle, nogle spiller over, man siger, okay, det ved man godt, hvad det er, man henter, man ved godt, hvilken kvalitet, hvilket produkt, du får fra det. Øh, der, er det ikke, der er det ikke sådan en type transfer, der er det en type transfer, som jeg siger, hvor man... Jamen, man, man, man ser jo spilleren, øh, vurderer nogle egenskaber, nogle kvaliteter, og siger, kan vi få det her til at fungere for os øh, i Danmark, for Brøndby? Så er det jo klart, så bliver det jo en grinst. Jeg glæder mig til at høre, meget, høre dig fortælle meget mere om øh, vores nye angriber lige om lidt. Først skal vi lige have præsenteret partnerne på øh, Vindusfiskeren? Det er Energihuset Danmark. Det er dem, der lægger øh, kontor til vores... Øh, alle vores aktiviteter i 3point.dk og Brøndby Lød vi ligger ude i Rødovre nu hos Energihuset Danmark, det er vi sindssygt glade for. Og anden partner på programmet, det er Formatbiograf i Ballerup. Og på fredag inviterer vi til Deadline Day Show i Formatbiograf i Ballerup. Og prøv at høre venner, det ligger en fredag, så vi har tænkt os, at vi skal hygge måske skal vi drikke gravel, hvis vi er skuffet over transfervinduet, måske skal vi ud og fejre en ny signing, hvem ved ellers, så skal vi bare hygge os sammen øhm, i hvert fald, så øh, kan man for øh, 249 kroner øh, købe en almindelig billet til biograf. og det er fra kl. 19 til kl. 24 det er inklusiv mad øh, og det er inklusiv to øh, gange drikkevarer, det kan være øl, sodavand øh, hvad man nu har lyst til og hvis man lægger en 100-mand oveni, altså øh, 3,49, så får man også, når showet er færdigt, for der er fire timers øh, live-show øhm, fra klokken 20 til 24. Hvis man øh, betaler øh, for billetten, der koster 3,49, så får man altså også bustransport fra Format Biograf og ind til Den Glade Gris, når vi er færdige med at sende. Og når vi kommer ind på Den Glade Gris, så er der sørme også en... Gratis øl, så jeg håber, at uh, så mange af jer som muligt har lyst til at, uh, at være med til at uh, fejre Deadline Day sammen med os. Jeg har smidt et link til billetkøb i uh, show notes, og gerne køb jeres billetter så hurtigt som muligt, fordi så ved vi i forhold til mad, hvor meget vi skal bestille, så vi ikke står med, med et kæmpe spild. Så jo hurtigere I køber billetter, jo bedre. Vi arbejder på et uh, fedt program med nogle interessante gæster, og selvfølgelig nogle uh, gode debatter fra, uh, fra scenen. Og quiz og præmier og alt det der, som vi, som vi plejer at have. Så kom og fest med os på, øh, på fredag. Nå Kasper, øh, kommer du på fredag? Jeg er desværre forhindret. Jeg øh, ville gerne, men det lader til, at deadline-dagen altid ender på en eller anden dag, hvor jeg er afsat til, til anden side på, på forhånd. Øv, øh, Øv, øh, Bussemand, men så må vi jo nyde din øh, analyse her i fiskeren i stedet for, så det gør vi. Emanuel Jaboa, hvad er han for en øh, offensiv spiller? Øh, jamen, hvad er han for en spiller? Øh, helt, helt basic, så er det jo en angriber, Brøndby har hentet, øh, som også kan gå på siden. Øh, højrebenet, stor, han er næsten 91 høj, øh, bygget i, nu kalder jeg overskriften for genesis granit, inde på 3.dk, og det er han også meget godt. Øh, er sådan en, en solid bygget øh, ung mand, Øhm, som kan operere både centralt og, og på siden, Fortidensvis har jeg set altså det, igen selvfølgelig kan man operere, altså man kan spille hvor som helst som spiller, det er jo ikke fordi man er låst til en plads, men det han er, jeg har set ham optræde som, det er som, som den her centrale angreb altså nier, øh, eller på siderne i et tremandsangreb øh, så det, altså, det er jo det er også han er hentet til alt andet lige øh, han er øh, jeg få, fået, fået sin, sin fodboldvækst i, i genetisk fodbold hos noget, der hedder Apostles FC. Jeg skal være ærlig sige, det, ikke det, det lige... lyder, det lyder meget højtidligt. Ja, det, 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 er ikke lige en klub, jeg har stiftet en stor bekendtskab med, før jeg lige rent ind i Emanuel kom jo så til romanske Kly, i, i 2022. Og har jo så haft en, en relativt eksplosiv udvikling derfra, og igen, så er det jo sådan en type transform, at man må også bare erkende at sige, på at enten så køber man noget ældre kvalitet, eller også skal man fange sådan en trans hvor man siger, okay, men han skal købes inden at andre klubber får øjnene op for ham, eller inden andre klubber sat, laver det samme, den her fear of missing out, hvor man siger, at man, man henter ham nu, eller også skal han hentes, ja nu som sagt, inden at han eventuelt har udviklet sig så meget, så Brøndby vil ikke kunne hente ham. Og det er jo sådan lidt med, det er for øje, man skal se den her transfer, For der er jo ikke en, som siger, ligesom da vi sad for et lille års tid siden og kiggede på og siger at okay, han har en, en track record, øh, hvor han i 10 år i træk har skåret mål i hver anden kamp. Det er jo ikke det er jo ikke sådan en type angreb. Sådan er det bare. Og det er jo den præmis, man må gå ind på den her. Øh, han har gjort det meget godt ved øh, hvad hedder det, Afcon øh, 2023, hvor han lavede en 3-4 mål for, øh, for Ghana. Og så vil jeg sige, det eneste, og det er det, det, der generer mig mest i den her transfer, det er rygnummeret, nummer 99, den, den er jeg ikke så fan af. 99 Ideas, ikke? Er der ikke ja. noget, noget med, at han har et, et sjovt kælenavn, og det, det, det er derfor? Jo, og det, er det også, var også Jeg derfor. synes også, det er lidt for kuriøst. Men, øh. Ja, det, men igen, det, ja, det, bliver ikke, det, det bliver ikke 99, jeg får bag på trøjen, men øh, igen, det, sådan er det. Øh, jamen... Øh, hvad er han, Emmanuel Eboué? Jamen øhm, som jeg sagde før, så er det jo en, en fysisk stærk angriber. Øh, han er han er relativ, han er han er hurtig, han er god acceleration. Øh, det er jo lidt den her potentielle øh, kombination af øh, fysisk styrke øh, og størrelse, som måske Romanjan og lidt af eksplosivitet eksplosivitet øh, og acceleration, altså den her den her enorme fart, han har ikke. Øhm, en, en udmærket teknik, øh, bestemt. Øh, sådan lidt, nu siger jeg lidt af la altså lidt den her, hvor man siger, det er jo ikke, det er jo ikke en... Øh, det er jo ikke en, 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 der dribler en mand i en telefonboks, men det er på ingen måde sådan en firkantet øh, boksangriber sådan et plankeværk, man spiller bolden op på, og så kan, kan han ikke meget andet end at være stor. og det siger jo egentlig også meget godt i forhold til, at han, han kan både, han har både ageret dybdeløber og targetspiller til en vis grad øh, for, for klus. Øhm, det er, sådan, det er sådan lidt af, hvad, hvad man, når man ser ham som, som spillertype, øh, hvad man i hvert fald ser på plussiden. Noget, som altid er meget fedt og lidt farligt, og måske også lidt dumt, det er sammenlign. Altså, men, men alligevel er det måske med til at skabe en forståelse for, hvad det er for en spiller, øh, man har med at gøre. Kan du komme på en spiller, som ham her minder om sådan, som type? Mm, altså, i, altså, som jeg siger, i Brøndby at han at altså, han er mere kvidsgården, end han er svartov for eksempel altså det, det er ikke en, hvor jeg kigger på ham og siger, at det, det er en, der tager minutterne fra Svartorv for eksempel, eller fra en anden type spiller, den, den, den rolle, altså det, det, det er det ikke, øh, det er sådan en, en altså jeg, jeg tænker, at han er hentet som enten er det fordi, man vurderer, at Salih han ikke er klar her nu, og han også skal presse Ohe, eller også er det en, som er, altså, som er hentet, hvor man siger, okay, vi ved godt Kvistgården, vi kan ikke holde på ham i øh, al uendelighed fremover, vi henter en, som har en, en en nogenlunde øh, parke, øh, samme pakke i forhold til den her fart og acceleration, i forhold til det her, den her evne til at spille på, på ydersiden, man kan sige det sådan, og øh, være den her dybdeløber også, og være, at have noget, noget fart. Og, øh, det, det er sådan, hvad jeg tænker det umiddelbart øh, i forhold til, til nuværende brømpe at det, det med det for øje, man har, man har hentet ham. Øh, så er der det her med, at han har været til et udvidet øh, lægecheck i Brøndby. Øh, han har tidligere dumpet et lægecheck I Slavia Prag Som gjorde at øh, Pragklubben kun ville lege ham Og så faldt, øh, faldt den handel i, øh, Eller gik den handel i vasken Hvis man sådan kigger på hans historik Har han historik for, for skader Eller altså, er det noget du er bekymret for Altså jeg, jeg skal være helt ærlig at sige der, der, må jeg, der må jeg bare sige Der, der må jeg stole på øh, lægefaglighed læ, Altså lægefaglighed øh, Eller sundhedssektoren Hvis man kan sige det sådan det, det, er ikke noget, som jeg på nogen måde har nogen kvalifikationer for at skulle gå ind og kloge mig på i forhold til, om der er den ene risiko eller den anden. Jeg, jeg hæfter mig ved, jamen har man bestået lægetjek, så går jeg da kraftigt ud fra, at man har bestået lægetjek. Og alt det her gissninger om, om det ene eller det andet, jamen, det, jamen, det, ved jeg ikke, for jeg har jo ikke været der. Så det vil jeg en meget nødt begynde at, at gætte på. Og der er ikke nej, der er ikke, der er ikke været nogen historik i forhold til skader for, Altså igen, nu er det jo begrænset, fordi data er ikke, hvad det er øh, i Europa og mange andre steder, når man kigger på en tid i Apostles FC, øh, men igen, altså drengen, som det jo næsten er, er 20 år gammel, øh, han har spillet de sidste års tid for Cluj for og før det for, for den her genesiske øh, klub og der har ikke været registreret skader, og i klus der, der har han spillet mange minutter, altså han er, jo, altså, han er rigeligt med minutter på kontoren, så er det er ikke sådan, at man kan gå ind og sige, at han har siddet meget ud dernede, så nej, det er, det er ikke en, der i hvert fald i sidste stykke tid har været meget skadet. Øhm, så måske lige for at udrydde en misforståelse, fordi der har, jeg ved ikke, om der er en anden øh, spiller med samme navn, øh, der har spillet i <laughs> Marienløst, eller hvad, men, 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 men vi har ja. ikke at gøre med en spiller, som har spillet i Marienløst, Nej, Nej, og der var, en, der var sådan en sjov øh, teknisk, øh, hvad hedder sådan en glitch øh, inde på, øh, på blandt andet nogle af de der på Wisecout, hvor øh, Emanuel Yeboah han stod til at have øh, en transfer fra øh, Marienløs til Klusch, øh, og det er ikke ham. Det kan vi godt øh, udrydde øh, alt misforståelse med det samme. Så han har ikke spillet for andre danske klubber, nu er han i Brøndby Nej. og skal, skal slå Præcis. sit navn fast i Danmark. Yes, godt nok. Øh, Kasper, er der mere at sige til øh, til Jeboa? altså sådan... Forventer du at han kan gå ind og, og måske hvis vi tager altså Suzuki med, hvor hvor, hvor står han i sådan det offensiv hierarki som du ser Det går inder så minutter det er, nu. Jeg, jeg synes det er sindssygt svært at vurdere, fordi at jamen, hvor står han i forhold til altså hidtil der har der har ikke fået nogle minutter. Uh, han har fået nogle nogle indhop her uh, i, uh, i efteråret. Men der har i uh, bruger ikke været der. Uh, Suzuki, han har jo dårligt nok kommet. Altså, han har knap nok lige fået sin arbejdstilladelse på plads. Øh, og hvad vil Jesper Sørensen på, på længere ting? Vi er, altså, jeg vil sige, fem kampe hen i sæsonen, hvor jeg synes, at det har taget øh, en, en ret... Øh, voldsom drejning, men, men, det har i hvert fald taget en udvikling, hvor at det er gået fra, at det var lidt ligesom sådan, hvad skal vi sige, slutningen af sidste sæson, til at man faktisk så nogle tegninger til noget meget mere øh, offensivt og et andet system øh, senest mod Midtjylland. Det var det, der der vandt kampen dybest set øh, over i Herning. Øh, så det kommer sindssygt meget an på, end, altså, hvad, hvad vil Jesper Sørensen, og, og hvad er hans øh, motivation, og hvad er hans øh, mod til at spille ja, de yngre de uprøvede, øh, som det er. Hvad er niveauet? Øh, altså, hvad er det faktiske niveau? når øh, nu nævner du selv suzuki Jebora, øh, hvad er niveauet, når de står i truppen? Kan de gøre noget at gøre sig gældende? Og det er bare vanvittigt svært at spørge om lige nu, fordi som jeg siger, det har jo været, de har nogle kvaliteter. Det er jo derfor, de hentede. Og der har også vurderet til at være nogle huller øh, i, øh, i truppen. Men når de så står der, jamen, hvordan adapterer de øh, så at sige pacet i spillet her, når de er der? Øh, når det så er sagt, så vil jeg sige, at jeg tror mere på, at en Jeboa kommer ind og tager nogle regelmæssige minutter, end Kovalsik for eksempel gør til en start. og, Suzuki synes jeg er en kæmpe ubekendt faktor lige pt. Og det er han, fordi at det system, han måske vil egne sig bedst til, er det system, man slutter af med at spille i en lille halv times tid i Midtjylland, hvor man siger, at den, havde, den, den var der nok ikke mange, der havde set komme, og Jesper Sørensen ville lave et taktisk skifte midt i kampen. Så igen... Så til 3-4-3. Ja, lige præcis. Og, det, er jo, det er jo i virkeligheden det, som, som, mange spillerne passer bedst til, som er købt, fordi i den her 3-5-2, der er ikke mange, og det har vi jo, nu kan vi jo taske langhanden på den igen, men der er ikke mange åbne pladser at spille på En Valis, han er jo selv selvskrevet til den ene, en defensiv en midtbanespiller spiller til den anden, jamen, Vas har også gjort det godt, så er der, altså, så er der ikke meget at give af. Så, så nej, jeg, jeg, synes på mange måder, at, 3-4-3 er i virkeligheden det, der åbner op for flest muligheder i truppen lige nu, men det er jo også fuldstændig umuligt at spå om, om Jesper Sørensen, jamen, hvor meget fremadrettet vil han bruge det? Altså, han har brugt det. han tog alle på sengen med en halv time i Midtjylland, men, men er det noget, vi kommer til at se hyppigere nu, hvor han ligesom har fået flere redskaber til det? Eller er han stadigvæk så konservativ, som han bliver ved den her 3-5-2 og det gammelkendte? Det er, det er noget, der vil sige, der bliver ret interessant at se i de, i de, kommende fem runder. Og hvis vi så lige skal se frem mod den sidste lille uge her af, transfervinduet, hvad, hvad forventer du så, der kommer til at ske? Og hvis jeg lige må smide en selv i puljen, så så har det måske overrasket mig en lille bitte smule, at der netop er blevet handlet så meget til bredden, og øh, kun én spiller, der er gået direkte ind i startopstillingen, i form af Jakob Rasmussen, må så formode, at Patrick Pence også er udset til at skulle spille, i øvrigt, tillykke med de 40 år i dag, til Thomas Mikkelsen, men, øh, men altså, så, så hvad forventer, forventer du, at der kommer et indkøb til startelveren, eller, eller forventer, ja, hvad, hvad, åbent, hvad forventer du der? En, en ting er nok håb, noget andet er forventning, øh... Skal det er godt man, at kunne skille ad som Brøndby-fan. Det skal man i hvert fald øh, huske, øh, når det er, at man på fredag sidder måske og måske tænker, nå, var det det? Øh, fordi mit håb er, at øh, man får en en solid profil til midtbanen, og det skal være til den mere defensiv del af midtbanen. Øh, så lever jeg fint med det øvrige materiale, der er, fordi så synes jeg, der er, altså igen der er rigtig mange gode spillere, vi skal også huske på, man skal ikke, altså, det, det, det skal også være nogen, der virkelig kan løfte, og det, det, er sådan Jesper Rasmussen, eller hvad hedder det, Jakob Rasmussen, øh, Nicolai Wallis, øh, typerne, Daniel Vaz, som jeg synes øh, også har, har vist sit værd, og som jeg synes har fået meget pryd for i øvrigt at, at være en rigtig dygtig øh, øh, midtbane spiller, midtbanespiller, som er, hvad det, essentiel for Brøndby's passningsspil. Men det skal være i den kvalitet, vi snakker om, og det, der, der skal ikke hentes flere øh, projekter, øh, og der skal ikke hentes flere, hvor vi siger, at vi satser på, at vi kan løfte dem, øh, spillere. Øhm... Mit største håb, det er, at man får måske afviklet noget. Øh... Eller forventning hedder det. det, det, det. Håb, det var en uh, midtpenspiller. Forventning, det er, at vi afvikler. Øh, og det er en afvikling af øh, spillere, som for eksempel Cabbage, som... Øh, altså... Jeg jeg vil blive overrasket, hvis han ikke så minimum har haft nogle muligheder ind sidste uge, og får nogle muligheder ud af døren. Så er det en spiller som Joe Bell, som, som, jo også er de facto fortid i Brøndby, så er bare et spørgsmål, hvor han skal hen. Et spiller, det er en overvejelse omkring, måske om Salik, han skal, han skal have et udleje igen, for at få faste minutter. Altså man har lige forlænget kontrakten, så der er jo ikke stress på, for at han skal, han, altså, man, man, skal have ham til at bryde igennem nu, her og nu så er det sådan noget så i den størrelse ordentligt sammen. Så er det, der kommer en stopper. altså nu hørte vi jo rygtesvis Kevin Tjempe, tror jeg det var. jeg synes er Bold.dk skrev på et tidspunkt, var blevet rygtet. og ja, Alve selvfølgelig også var det jo til Trapshåndsport. Så er det sådan noget, som jeg, i, i, den stil, hvor man siger, kan man undvære en, en, en stopper, ikke? Ellers så, så, er det ikke, så er det ikke den, den, store forventning, jeg har til det. Håbet er, at en midtbanespillerforventning, det er mest på udsiden. Glemmerne Kasper, lad os sige det var det for denne uges øh, udgave af Windowsviskeren, og tak fordi du var med. Selv tak. Som sagt, køb billet til vores Deadline Day show. Vi kan ikke love øh, hverken midtbanespillere eller øh, udadgående signings, men det er sådan set også derfor at vi prøver at gøre det lidt til en fest, øh, så, vi kan, øh, så vi kan bare hygge os, øh, uanset hvad, det, hvad der måtte ske, og øh, sidde sammen med nogle ligesindede og tale Brøndby. Det er det er sgu altid meget rart. Er der egentlig ikke også landsholdspause? Eller er det først efter? Eller spiller vi søndag? Nej, vi spiller sgu søndag. Ja, ikke? Åh ja. oh, Åh, oh, oh. oh, men det er fredag. Så kan man restituere lørdag, så man er klar til kamp øh, søndag. Billetter, dem køber du øh, på Formatbiografs hjemmeside. Og der ligger link her i øh, show notes eller i YouTube-beskrivelsen på videoen. Jeg håber at se så mange af jer som muligt derude. Vi, Kasper, er selvfølgelig klar i den kommende uge til at gå breaking, hvis der sker et eller andet helt vildt i vinduesviskeren. Og så på den anden side af transfervinduets lukning, så er vi tilbage ugentligt med halvrummet i stedet for, hvor vi analyserer fra uge til uge. Tak for nu.